Vi skulle have 3 overnatninger i Satara, så vi havde 2 hele dage her. Området er kendt for sine mange kattedyr, men man skal alligevel være heldig for at se dem. Den første dag tog vi på en morgen- og formiddags rundtur over Sweeney Birdhide og en Vanetsi picnic spot. Den første del af turen er åben savanne, men senere kommer der flere træer. Vi havde ikke kørt langt, før vi stødte på de første hyæner. Og en struds gik forsigtigt rundt. Det blev også til hvidbuget slangeørn og afrikansk høgeørn, før vi nåede skjulet. Floden var blevet til en mindre sø, og der blev fotograferet krokodiller, varan og flere forskellige fuglearter. Især var nilgæssene aktive. Efter en times tid i skjulet fortsatte vi til rastepladsen. Da vi skulle køre, løb en lærke rundt på jorden. Desværre i modsatte side af bilen, end hvor jeg var. Så de andre fik sikkert bedre billeder, end hvad jeg kunne præstere. Det var en ny art for mig. Jubi. På rastepladsen blev det til fotos af kæmpefirbenet og sadelnæbstorken. Efter vi forlod rastepladsen, stoppede vi en bil for at høre, om der var noget længere fremme. Det var der. Denne leopard lå godt gemt. Det var på et lille loop, og der var ikke meget plads, men vi var meget heldige og fik måske den bedste plads af de 4-5 mulige. Det var vanskeligt med foto, hvis man sad i modsatte side af bilen, da det var nede af en skrænt. Man skulle nemlig rejse sig i sædet for at se den. Men som det kan se, lykkedes det, trods små kramper. Længere fremme stod nogle vaksomme impalaer. Måske med god grund, da en flot hanløve lå i skyggen af et træ. Hjemme i campen var en fin spætte. Hen ad eftermiddagen skulle vi på en anden rundtur. Denne gang til Timbavati Picnic Site. Ved en sø stod en gribbefamilie. Den lille smule vand, der var kommet, havde fået gang i blomsterne. Og det pyntede på den ellers lidt afsvedende savanne. De imponerende bøfler måtte vi lige se lidt nærmere på. Der blev strakt ben på rastepladsen og fotograferet en ellekrav. Vi kørte over et næsten udtørret vandløb med en præstekrav. Og sandelig, om ikke et næsehorn. Samt nogle unge kuduer kom forbi. En stenbuk, han tjekkede en hund for brunst. Men uden held. Oksehakkerne hyggede sig på zebraerne. Og vi var igen heldige med struds og hornravne. Impalaerne havde fået unger, der sprang rundt i dagens sidste solstråler. Efter aftensmaden tog vi på natsafari. Det skulle blive en meget lang natsafari, hvor heldet ikke var med os. Jeg tror, jeg småsov undervejs. Men til allersidst kom en stor flok løver forbi og reddede lidt af aftenen.
So we were just in time. Wow, yeah. Super lucky. We are just crossing the road. Father. A little more delays, we would have missed it. Før solen var stået op på dag 9, sne en afrikansk vildkat sig rundt imellem hytterne. I dag skulle vi først på en morgen- og formiddags rundtur over Mutsatseni Picnic Spot. Solen var lige stået op, da vi kom ud af campen. Vi kunne høre en hanløve brøle, og det kunne en anden hanløve også. En lille flok bavianer gik ubekymret ved vejen. Og længere henne stod en sortbuet trappe og sang sin stilfærdige sang. En sporehøne ville også være med. Andre arter indfandt sig også. Til vores store overraskelse gik 2 rovnugler rundt og søgte føde på jorden. Hvilket fantastisk syn. Og oplevelsen blev ikke dårligere, da de fløj. Der poserede i det hele taget mange forskellige arter langs vejen. En mørk slangeørn blev mobbet af en drongo, indtil den havde fået nok. En rovørn fik vi lige i hovedet. Og i nogle træer sad 4 forskellige gribbearter. Dejligt. Efter godt 2 timer var vi fremme ved rastepladsen. På rastepladsen fik vi fotograferet flere forskellige arter. Efter en times tid fortsatte vi mod Satara. Det var ved at blive rigtig varmt. Lige uden for rastepladsen løb nogle viber rundt på jorden. Det blev til lidt flere foto på vejen hjem. Og efter en times tid var vi tilbage i Satara. Om eftermiddagen skulle vi på en mindre rundtur på den åbne savanne. Vi holdt siesta indtil omkring 2:30. Det var stadig meget varmt, da vi kom ud, og mange dyr og fugle var søgt i ly af træernes skygge. Varmeflimmeren kunne godt være et problem. Og gnuerne var begyndt at få unger. Der var nu 3 kvarter til solnedgangen, og lyset var begyndt at blive bedre. Til vores store fornøjelse var der kommet flere impalaunger, og de sprang lystigt omkring og legede. Ja, det er ikke bare dejligt. Og så hjem til mor igen. Da solen går hurtigt ned, kan det være lidt hektisk at nå at få de gode motiver.
Tilbage i campen sad nogle flagermus i træerne. Og ved restauranten var der 3 hurtige kæmpegalagoer. Og så var det Svetlanas tur til at blive brændt af i dag. Nu går der ild i Svetlana. Thank you. Det er lige hurtigt. Gjorde en ryg, der havde en monolog med det for mange år siden.